Se der til højre. Men altså, jeg vil lige putte de der videoer offentligt. Det er en af de der bjerge der. Mount Baker, tror jeg det hedder. Står ikke hvor højt der. Ja, så ligger Seattle ligger der. Nå, det er Vancouver. Og Seattle ligger længere ned, ikke? Ja, det er så Vancouver by, og så Seattle ligger dernede, ikke? Så det er nok det der Vancouver by. Man kan se sådan lidt til højre der. Så derudaf, det er så det der, det er så Canada. Det er stor by, kæmpe stor by i Canada. Vancouver ligger omkring et eller andet sted der. Seattle ligger så længere dernede, ikke? Seattle ligger langt dernede, ikke? Det er så stillhed. Men også ved at være træt og sådan. Det er sådan nogle af de der kendte bjerge og sådan. Så vil jeg lige putte de der videoer op her. Så de er offentlige. Jeg vil slukke lyset. Smed min shorts. Så kommer jeg til at se nogle baner, for det gider jeg simpelthen ikke. Det skal være vågen til klokken 4 nat eller så. Så
Seattle, der ligger dernede. Et eller andet sted. Yes. Ja, det er så stille, det ligger så derude, og så noget fjord. Seattle. Så der er jo også vand, der ligger der. Der ligger Microsoft, ligger heroppe, tror jeg. Og Bill Gates bor heroppe. Jeg tror, det er så Mount Rainier. Jeg tror, det er det højeste bjerg. Højeste bjerg i den der Washington State. Den kommer lige forbi der til højre. Og så er det Oregon State ligger ned. Faktisk San Francisco dernede, men der er stadig 1000 kilometer der, når der er statsgrænsen der. Jeg kan ikke se, jeg tror, den går der. At statsgrænsen kan gå her på den flod. Mellem Washington står også der, Washington, Oregon, Columbia River hedder den. Mount Adams, efter de der bjerge der. Ja, vi er faktisk nok forbi det der sadel der, er forbi det bjerg, og det bjerg 2 til højre, så over den flod. Om, altså om 10 minutter nærmest, så er vi i Oregon. Ja, det der bjerg er nok det der Mount Rainier, det der bjerg der. Og så er der en anden en. Så ligger så Seattle ligger derinde. Hvor er de der fly er derinde? Under min bus. Så det er så det fly. Jeg kunne høre fra min altan er lige pludselig i USA, der er USA nu. Og de kan se det der bjerg, kan de se på flyet, ikke? Så de lander om halvanden time og sådan. Men der var lyst. Der har været lyst hele den tur der, så de kan nok ikke sove så meget. Det er så udsejling til Stillehavet. Så USA er altså meget forskelligt. Det er lige fra det her bjerg her til Washington State her. Og så selvfølgelig også Alaska. Så Hawaii. Og så helt til ørken og så ørken i Nevada, Texas.
Florida, sump og sådan noget. Ja, så har de også det der Puerto, det er så også amerikansk. Det jeg bruger til flysimulator, det er Puerto Rico. Altså også amerikansk stat. Og det er så Washington State, og så Oregon ligger der. Og så ligger det nordlige, så nordlige Californien. Starter Nevada, starter alt det der ørken, det kan man så se her også. Los Angeles starter alt det der ørken og tør. Jeg vil så se ørken her. Det ser i hvert fald meget tørt ud. Og så det står også. Så hvis man flyver sådan ultralight fly, kan man flyve over alt det der. Det kunne være flot at flyve over det der. Med et ultralight lav højde, og så filme timevis. Der er der mange ting at kigge på, som her, det ser lidt mærkeligt ud. Det er sådan nogle gamle canyons. Og det er simpelthen ørken i Arizona, jeg tror det er som man ser på cowboyfilm. Men det er sådan nogle canyons. Det er der, hvor indianer ligger i baghold. Men der er jo ligget en sø her, måske mange tusind, der er ingen sø, der er udtøjet engang. Det er derfor det er sådan ud, der ligger stor sø her engang måske. Så, og der er varmt her, der er ikke rigtig noget, men her kan man vade herude. Så skal man så bare huske noget vand og nogle gode støvler. Og telt og sovepose. Så kan man stille sin bil, og så vader man bare ud her. Jeg ved ikke, om der er vand i. Det tror jeg, der er vand i, eller det er skygge. Jeg tror ikke, der ligger nogen sø der. Et eller andet mærkeligt. Det kan godt være, altså hvis der var vand, hvis det der var vand, så burde der ligge et eller andet der. Jeg tror ikke, det er vand, det der. Det er fejl i kortet. Eller det er noget, der er hemmeligt, som de har taget ud. Der ligger også noget der. Og det er skygge, det er jo ikke vand, det der. Det er skygge, det der. Jeg ved ikke engang, hvor vi er. Vi er i Nevada og ørken og så. Jeg ved ikke engang, hvor vi er. Mine øjne er træt, jeg kan ikke rigtig se noget mere. Mine øjne er træt.
Og jeg kan ikke rigtig se noget. Nej, jeg tror, det er så Arizona, sådan noget.